Vores rekrutter kom løbende med hestene. Nu går det fremad. Jeg steg på hesten, og der lå min døde ven. Og for første gang i mange år foldede jeg mine hænder og bad. Kære Gud, lad mig ikke falde, før jeg ved, at jeg ikke kommer i helvede. Senere gik jeg til en feltpræst og spurgte, hør præst, hvad skal jeg gøre for at undgå at komme i helvede? Han svarede, herr løjtnant, først må vi sejre, sejre, sejre. Du ved det ikke engang selv, afbrød jeg ham. Er det ikke rystende, at tusinder af unge mænd gik i døden, og ingen kunne fortælle dem, hvordan man bliver frelst? Og det i et kristent folk. Jeg ville helt sikkert være gået ud af mit gode skin af fortvivlelse, hvis jeg ikke en dag var kommet i nærheden af et nyt testamente. Jeg ser stadig for mig miljøet i det franske bondehus bag fronten, hvor jeg befandt mig. Et testamente. Der står nok, hvordan man undgår at gå fortabt, tænkte jeg. Jeg bladrede det hurtigt igennem, for jeg følte mig ikke helt vel tilpas. Mit øje blev hængende ved en enkelt sætning. Jesus Kristus er kommet til verden for at frelse syndere. Det var, som lynet slog ned. Synder. Det var jeg jo. Det var jeg ikke i tvivl om. Jeg håber, at du også engang kommer til den konklusion, at du må give Gud og mennesker ret. Jeg er en synder. Opgiv din falske selvretfærdighed. I dette øjeblik behøvede jeg ingen præst. Jeg var en synder. Det var klart. Og frelses ville jeg. Jeg vidste ikke præcist, hvad det var. Jeg forstod bare, at blive frelst betød at komme ud af den tilstand, som jeg var i, og finde fred med Gud. Jesus Kristus er kommet til verden for at frelse syndere. Hvis Jesus kunne gøre det, så måtte jeg finde Jesus. Det tog et par uger. Jeg ledte efter nogen, som kunne vise mig Jesus. Men ingen kunne vise mig Jesus. Og så gjorde jeg noget, som jeg kan anbefale alle. Jeg lukkede mig inde i et gammelt fransk bondehus. Vi var stadig på fremmarch. Huset var halm ødelagt og tomt, men et værelse var endnu helt. I døren sad en nøgle. Jeg gik ind, låste døren, faldt på mine knæ og sagde, Herre Jesus, i Bibelen står der, at du er kommet fra Gud for at frelse syndere. Jeg er en synder. Jeg kan ikke love dig noget for fremtiden, for jeg har en dårlig karakter. Men jeg vil ikke i helvede, hvis jeg bliver skudt i krigen, og derfor, Herre Jesus, overgiver jeg mig til dig fra hoved til fødder. Gør med mig, hvad du vil. Der er ingen knald, ingen store bevægelser, men da jeg gik ud derfra, havde jeg fundet min Herre, en Herre, som jeg tilhørte. Fra den dag gik det mere og mere op for mig, hvilken uhørt fare mennesker lever i. Man lever uden tilgivelse for synderne. Ved du, om dine synder er tilgivet? Hvordan du vil bestå i Guds dom? Menneske lever uden fred med Gud, uden at omvende sig. Man har nogle kristelige manerer og skikke, men indeni er hjertet fattigt, fredløst og uomvendt. Hører du? Gud vil ikke, at vi skal komme i helvede. Gud ønsker det ikke. Gud vil, at alle mennesker skal frelses og komme til erkendelse af sandheden. Og derfor sendte han sin søn. Men vi må også komme til Jesus. Vi må også tilhøre ham, sådan som mennesker i dag omgås kristendommen og Gud og frelsen i Jesus, kan det ikke gå godt. Det ryster mig. Vi befinder os i stor livsfare, for vi går mod Guds dom. Jeg havde i min ungdomskreds engang en dejlig ung fyr. Han kom først regelmæssigt til vores bibeltimer. Det var i Hitlertiden. Pludselig skulle han gennemgå nationalsocialistisk skolingskursus, og så forsvandt han helt ud. Jeg så ham ikke mere. Men en dag løb jeg ind i ham. Goddag, Günther, sagde jeg. Heil Hitler, svarede han. Günther, hvordan går det dig? Jeg har ikke set dig længe, spurgte jeg ham. Så rettede han sig op og erklærede, mit valgsprog er, jeg gør ret og frygter ingen. Og skulle der være noget i mit liv, som ikke er rigtigt, og skulle der være en Gud, så vil jeg som en ærlig mand svare det over for Gud.
men jeg behøver ingen syndebuk i Jesus, som dør for mig. I ånden ser jeg millioner af mænd bag ham, der tænker lige så. Jeg gør det rette, og jeg kan svare for mit liv over for Gud. Kære ven, vi kan ikke kræve nogen ret over for Gud. Og jeg ved, at netop ved at kræve ret over for Gud, kommer vi i en endnu større livsfare. Du kan være helt sikker på, at vi alle kommer for Guds domstol. Og jeg må advare dig. Jeg får kuldegysninger, når jeg tænker på, hvordan mennesker går Guds domstol i møde. Vi ved i grunden alle sammen, at vores selvretfærdighed, jeg gør ret og frygter ingen, ikke holder ret længe. Guds dom kommer, og der vil hele vores egen retfærdighed forgå som dug for solen. Nu ved jeg godt, at dette budskab er upopulært i dag. Når jeg taler om dette, uden omvendelse til Jesus kommer du i helvede, så får jeg alene til svar, helvede, det er et middelalderligt begreb, det findes der ikke. Når jeg hører det, kommer jeg altid til at tænke på en historie, som jeg må fortælle jer. Det var under krigen. Jeg skulle ud på besøg. Mens jeg var undervejs, kom et luftangreb. Jeg for ned i den nærmeste bunker og ventede, til skyderiet var forbi. Så gik jeg videre og kom til den bebyggelse, hvor jeg skulle på besøg. Bebyggelsen bestod endnu, men jeg fandt vel 20 huse i bebyggelsen helt forladt. Jeg tænkte, du drømmer, husene står her, men alle mennesker er forsvundet. Jeg mødte en vagt og spurgte ham, hvorfor er alle mennesker forsvundet? Han sagde ikke noget, tog mig bare ved armen og førte mig ind i et af husene i bebyggelsen og ledte mig hen til vinduet. Og der så jeg det. Husene stod i en ring om en stor græsplæne, og midt på græsplænen lå en enorm bombe, så stor som kedlen i et damplokomotiv. Jeg sagde, en forbier. Nej, sagde vagten, det er ingen forbier. Det er en bombe med tidsindstilling. Det var en særlig bombe. Den eksploderede ikke ved nedslaget, men måske 5 eller 20 timer senere. Når alle folk er kommet tilbage fra bunkerne, sprænger bomben. Alle er flygtet, fortsatte han. Hører du ikke, hvordan den tikker? Jo, sandelig kunne man høre tidsindstillingen tikke. Og hvert minut kunne bomben eksplodere. Kom, sagde vagten. Her er ikke særlig hyggeligt. Vi gik et stykke tilbage og stillede os under noget for at have lidt beskyttelse, hvis bomben eksploderede. I det øjeblik så jeg et komisk billede. En sværm af spurve kom flyvende og landede stille og trygt på bomben. En sad endda på tænderen. Jeg råbte, væk, det er farligt. Men det var som om spurvene råbte tilbage. Haha, vi er oplyste. Hvem tror mere på bomber? Totalt ufarlige. Så dumt spotter menneskene nu til dags. Gud har allerede talt meget alvorligt med os, gennem sit ord, gennem historien, også med vores folk. Og Guds søn er kommet, har ladet sig korsfeste og er opstået fra døden. Så kan dog alle forstå, at Gud eksisterer, og at han er en hellig Gud. Men hvis en kommer og siger, I er i livsfare, I må søge frelse, så lærer folk og siger, haha, det er der ingen, der tror på mere. Bibelen kan også være meget hånlig. Hele ateismen og Guds fornægtelsen behandler den kun én gang og kun i én sætning. Der siger den, tåberne siger ved sig selv, Gud er ikke til. Sådan taler Bibelen om ateismen. Og så er det sagt, og mere har Bibelen ikke at sige om den. Livet reddes. Gud har allerede én gang sendt en skrækkelig dom over menneskeheden. Dengang blev kun én mand og hans familie reddet. Manden hed Noah. Ham havde Gud forklaret, hvordan han skulle bygge en ark, inden dommen kom. Kender du historien om syndfloden? Hvis du ikke kender den, skal du bare indrømme det. Før dommen kom, befalede Gud Noah, gå ind i arken, du og dit hus. Noah gik ind, og Gud lukkede bag ham.
ser du, verden går mod Guds dom, og der er en ark, nåden, som bliver tilbudt os i Jesus. Han kom fra Guds verden ind i vores elendige verden. Han døde for os på korset. Hører du, selvom du ikke forstår meget af det, så må du dog begribe, at når Gud lader sin søn dø en grufuld død på korset, må det også være en forløsning, der kan frelse selv den største synder. Han opstår fra de døde. Han råber til os gennem den hellige ånd. Jesus er arken. Derfor, som Gud dengang sagde til Noah, gå ind i arken, du og dit hus. Sådan beder han dig nu gennem mig, gå ind i Jesu Kristi nåde. Tag skridtet ind i Guds fred. Bryd med alt, som holder dig tilbage. Sig til din frelser, her kommer en meget stor synder. Læg al din skyld under hans kors. Tro, at hans død gælder for dig. Sig til ham, Herre, jeg giver dig hele mit liv. Det er at gå ind i arken. Giv agt, livsfare. Hvor mange af os går ikke totalt uomvendte og ubeskyttede frem mod Guds dom. Den store nåde er her. Og tro er at tage et skridt fra Guds dom ind i Jesu nåde. Dette skridt er ikke barnemad, men det betyder frelse fra livsfaren. Den kendte missionsleder Albert Hoffmann, pionermissionær på Ny Guinea, fortalte mig engang en historie, som jeg aldrig har glemt. Jeg havde sagt til ham, broder Hoffmann, jeg må kæmpe sådan for min kristentro. Det er ikke let, heller ikke for en præst, at høre Jesus til i en verden, som tjener djævlen og fornægter helvede. Så vil jeg fortælle dig noget, begyndte han. Vi på Ny Guinea har den skik, at indbyggerne, når de vil være kristne, fik undervisning, for at de skulle lære Jesus rigtigt at kende. En søndag blev de så døbt. Det var altid en stor fest, og mange hedninger kom. Men det afgørende skete altid aften i forvand. Et stort bål blev tændt. Dåbskandidaterne trådte hen til det. I armene havde de alle deres redskaber fra afgudsdyrkelsen. Renselsesting, gudebilleder, amuletter. De trådte hen til ilden og smed disse tegn på deres gamle liv i de blusende flammer. En gang betragtede jeg en ung kone. Hun trådte også hen til bålet med hånden fuld af gudebilleder og amuletter. Men i det øjeblik, hvor hun skulle smide tingene, kan hun ikke. Hun tænkte nok, det her har mine forfædre levet med. Hele min historie er forbundet med dette. Det kan jeg jo ikke skille mig af med. Hun går tilbage. Men så falder det hende ind. Men så kan jeg ikke tilhøre Jesus. Dermed går hun igen 3 skridt frem, men kan igen ikke skille sig af med sine ting og går endnu en gang tilbage. Så gik jeg hen til hende, fortalte missionær leder Hoffmann videre og sagde, det er for svært for dig. Overvej det hellere endnu en gang. Du kan jo melde dig til næste dåbshold igen. Hun overvejede det et øjeblik, tog så hurtigt 3 skridt frem, smed tingene i ilden og faldt besvimet sammen. Og jeg glemmer ikke, hvordan missionsleder Hoffmann strålede som en sejrherre, da han sagde til mig, jeg tror, at kun den, som selv har oplevet en omvendelse, forstår denne kones kamp. Min ven, der er kun 1 skridt ind i arken, ud af livsfaren, ind i Jesu arme. Men dette skridt er ikke let. Det betyder et brud med hele fortiden, men mindre gør det ikke. Har jeg talt tydeligt? Det ryster mig stadig at se, hvordan mange mennesker, der trods alle advarsler, går mod den evige fordømmelse. Gud ønsker det ikke. Gud vil, at du skal frelses. Derfor har han sendt sin søn. Derfor har han betalt for din skyld. Nu behøver du kun at erkende din skyld og i tro tage imod Jesu betaling. Da jeg i nazitiden engang blev anholdt af Gestapo, måtte jeg vente i et rum, hvor der stod høje arkivskabe. I skabene lå sagsmapper i stakkevis.
og ud fra hver journal hang en lille tunge. På denne tunge stod navne Meyer, Karl eller Schulze, Friedrich. Eftersom jeg måtte vente længe, takkede jeg Gud for, at jeg ikke behøvede at tilbringe mit liv mellem sådanne sagsmapper. Af kedsomhed begyndte jeg at læse navnene Meyer, Karl, Schulze, Friedrichs. Pludselig læste jeg Busch, Wilhelm. Der var en journal om mig. Med et slag var sagsmapperne ikke mere kedelige. Det kan du nok forstå. Der var mine sagsforløb. Jeg ville skrækkeligt gerne have taget dem ud og set, hvad soldaterne havde skrevet om mig. Men det turde jeg ikke. Alligevel stod jeg stirrende foran den, min journal. Og ser du, sådan er det sket for mig med Jesu kors. Der var tider i mit liv, hvor jeg ikke kunne forestille mig noget mere kedeligt end kristendommen, og hvor et hvert maleri var mere interessant for mig. Indtil den dag, da jeg for første gang rigtig så Jesu kors. Her handler det om mine sagsmapper. Han er død for min skyld, og for at jeg skulle kunne frelses. Siden dengang har Jesu kors været det mest interessante for mig. Se på den mand med tornekronen. Han er den store livredder, der på korset frelste han dit og mit liv. Det angår dig, også selvom du ikke ved det. Fra døden til livet. Giv agt, livsfare. Jeg vil vise dig endnu en side af disse ord. Da det gik igennem mit hoved, giv agt, livsfare, stop, menneske, omvend dig. Søg din frelser, tænkte jeg også. Det er egentlig kun den, der lever, som kan være i livsfare. Hvis en bus styrte ud over en skrænt, men alle, som sidder indeni, er døde, så er det ikke i livsfare. Forstår du, hvad jeg mener? Og nu må jeg sige det på denne måde. Du befinder dig i livsfare for, at du aldrig kommer til livet, at du går død igennem verden, og til sidst bliver forkastet som død. Udtrykker jeg mig tydeligt nok? Den livsfare, som jeg ser for dig, er, at du kan gå glip af livet. Bibelen siger helt tydeligt, den som har synden har livet. Den, der ikke har Guds søn, har ikke livet. For nylig mødte jeg en lærer i fremmedsprog fra Berlin. Undskyld mig, sagde jeg til hende. En præst må godt være uhøflig en gang imellem. Mit spørgsmål er, hvor gammel er du? Hun svarede uden nølen, 8 år. Et øjeblik. Jeg stussede lidt. 8 år. Du er lærer i 3 fremmedsprog og 8 år gammel. Der lå hun og forklarede. For 8 år siden fandt jeg Jesus. Da begyndte livet. Før var jeg død. Jeg blev forbavset. Det er sjovt sagt. Og så sagde hun til mig. Den, som har synden, har livet. Den, der ikke har Guds søn, har ikke livet. Og hun fortsatte, ser du, før havde jeg ingen frelser, intet rigtigt liv. Dengang tjente jeg bare penge og morede mig, men liv var det ikke. Er det ikke en dristig påstand? Den, der ikke overgiver sig til Jesus, har overhovedet intet liv. Ja, uden Jesus har vi slet ingen anelse om livet. Kun den, som har Guds søn, har livet. Der kom for år tilbage en ung mand til mig. Jeg spurgte, hvad vil du? Det ved jeg heller ikke, svarede han. Det eneste, jeg ved, er, at det ikke er noget liv, jeg fører. Overrasket forhører jeg mig. Hvordan mener du? Du har en god stilling som finmekaniker og tjener mange penge. Det er ikke et liv. Mandag finmekaniker. Tirsdag finmekaniker. Onsdag finmekaniker. Torsdag finmekaniker, fredag finmekaniker, lørdag fodbold og søndag biograf og piger. Mandag finmekaniker, tirsdag finmekaniker, onsdag finmekaniker, torsdag finmekaniker, fredag finmekaniker, lørdag fodbold og søndag biograf og piger. Det er jo intet liv. Unge mand, sagde jeg, det har du ret i. Du er allerede nået langt, når du har forstået, at det ikke er noget liv. Jeg vil sige dig, hvad livet er.
I mit liv skete der et vældig omsving. Jesus fandt mig. Han, som er død for mig og er opstået igen. Han blev min frelser. Da det gik op for mig, gav jeg ham mit liv. Og tænk dig, siden da har jeg haft livet. Den unge mand fandt det også. For nylig mødte jeg ham igen i Freiburg. Nå, spurgte jeg ham, hvordan er det? Er det nu et liv? Han svarede strålende, ja, nu er det et liv. Han er nu meget levende. Han har fundet livet i Jesus. Forstår du? Du er i livsfare, så vidt at livet kan passere forbi dig, uden at du får del i det. Du hører ganske vist om kristendommen, men har dog ikke fundet din frelser. Jeg har en ven, som er sælger. For nylig var han på besøg hos en fabrikant. Denne fabrikant havde en flot villa i en vidunderlig have. Der var omkring 100 gæster. Midt i festlighederne møder min ven verden og siger til ham, hvor har du det godt. Du er som en konge, sådan et hus og en stor fabrik. En god kone og henrivende børn. Fabrikanten svarede, ja, du har ret, det går mig godt. Pludselig blev han meget alvorlig og sagde, men spørg mig ikke, hvordan det er herinde. Han pegede på sit hjerte. Når jeg går på gaden, tænker jeg ofte, hvis alle mennesker var ærlige, så blev de stående og sagde, spørg mig ikke, hvordan det ser ud herinde, her i mit hjerte. Der er ingen fred. Tankerne anklager dem, skylden plager dem. Og ser du, der er kun én, som kan helbrede os. Tænk bare, Gud ser vores elendighed. Vi kan ikke komme herfra til Gud. Men på grund af sin store kærlighed kom Gud til os i Jesus. Det er det fantastiske budskab, jeg skal forkynde. Så højt elskede Gud verden. Jeg har ikke elsket verden. Jeg har ikke været med til at skære den igennem på kryds og tværs. Nej, det er forkert. Jeg har ikke elsket verden. Jeg har været med til at skære den igennem på kryds og tværs med jernbaneskinner og fyldt den med skidt, ondskab og dumhed. Men denne verden elskede Gud. Her må min forstand stå af. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Sig mig, hvad mere skal Gud gøre for dig, end det, at han lod sin søn dø, for at du skulle have livet? Jeg vil slutte med en god historie. Efter en prædiken kom en ung mand til den store engelske vækkelsesprædikant Charles Haddon Spurgeon og sagde, herre prædikant, du har ret. Jeg vil også finde manden på Golgata og blive et Guds barn. Jeg vil omvende mig en dag. En dag, spurgte Spurgeon. Ja, senere. Senere, hvorfor ikke i dag? Så forklarede den unge mand en smule forlegen. Jeg vil gerne i himlen, og derfor må jeg omvende mig til Jesus. Men først vil jeg lige have lidt mere ud af livet. Da lå Spurgeon højt og sagde, unge mand, du er ikke særlig krævende. At ville have lidt mere ud af livet, det er for lidt for mig. Jeg vil ikke have lidt ud af livet, men selve livet. Og i min bibel står, han slog op i Bibelen og fandt stedet. Jesus siger, jeg er kommet for, at de skal have liv og have i overflod. Når sådan et kapitel er slut, har jeg en følelse af, at jeg ikke har fået tingene sagt helt rigtigt. Derfor vil jeg gerne lige fortsætte lidt endnu. Gud lod Jesu dø på korset for os fortabte og fordømte syndere, for at vi her og nu skal have livet. Når jeg vågner i morgen, så kan jeg synge af glæde over, at jeg er blevet Guds barn, fordi jeg i ham har livet. Hører du? Jesus er kommet, for at vi her skal have livet, og i evighed skal blive reddet fra Guds dom og have det evige liv. Så går man glad sin vej.